Pludselig her, mens jeg sidder og lukker alle de nye piger ind på Detox der Smuk, som starter mandag morgen, så gik der helt panik i mig, fordi jeg var pludselig kommet i tvivl om, hvorvidt jeg havde fået delt det her med dig. Hvis du er en af dem, der sidder og tænker, jeg ved sgu ikke, om jeg har råd til detox, jeg ved ikke, om det virker for mig, jeg ved sgu ikke helt med hende Ninka, så er der bare noget, jeg bliver nødt til at sige til dig inden, fordi jeg sidder med de her fantastiske kvinder i alderen fra i 30'erne op til 70. Og jeg har lige så skrevet med en pige, som siger, jeg er faktisk selv overrasket over, at jeg sidder på det her hold nu. Jeg er så meget i bund med min energi, og min krop er så presset af, at jeg har spist så forkert så længe, at jeg har stresset så meget, at jeg har været der for alle andre end mig selv i så mange år. Jeg ved ikke engang nærmest, hvem jeg selv er længere, og ja, min krop lider, men det gør faktisk hele mit liv, min sjæl og min omgivelse. Og så er det, jeg lige blev nødt til at sige til dig, hvis en af dine tanker er, har jeg råd til det her? Du ved, der er fandme mange ting at bruge penge på lige nu og her og i januar måned, de her kolde måneder. Så vil jeg bare dele med dig, at en sommerdag for efterhånden en del år siden, var mit laveste punkt i mit liv nogensinde. Hvor det gik op for mig, hvor mit grædende barn gik direkte forbi mig over til sin far, og det gik op for mig, at det gjorde mine børn altid. De havde simpelthen mistet tilliden til mig. De kunne se, at jeg kæmpede så meget med mig selv, med at passe på mig selv, at de skulle i hvert fald ikke belemre mig med deres problemer også, så kloge er børn. Så det jeg vil sige til dig, det er, når du tænker, har jeg råd? Så vil jeg sige til dig, som en af de piger, som er på holdet nu, som lige er blevet lukket ind, sagde, jamen altså, jeg ved fandme snart ikke, om jeg har råd til at lade være. Fordi hvilken valuta taler vi om? Taler vi den kærlighed, som børnene går glip af? Taler vi de liv, der bare passerer forbi, hvor vi langsomt mister kontakten til vores krop og dermed til alle omkring os, fordi vi er så pressede, at vi bliver bitre, at vi simpelthen mangler overskud til nærmest at kunne se vores børn i øjnene, vores liv i øjnene. Og hvad med kroppens valuta? Hvilken valuta taler vi om? Fordi hvis kroppen ældes 6 gange hurtigere, når den er belastet af giftstoffer, og når den er underernæret, fordi der ikke er vitaminer og mineraler nok, fordi vi simpelthen spiser os til en underernæring, eller træner og præsterer os til, at vi nedbryder kroppen, i stedet for at holde den ved lige, og holde den ungdomlig så mange år som muligt. Er det den valuta, vi snakker om? Fordi har du så råd til at lade være? Så nogle gange er det de største traumer, de største smerter, som trækker os ombord på det tog, som vi har løbet gennem hele livet for at nå. Vi er løbet gennem vores karriere, vores kærlighedsliv, vores første tid som mor, løbet fra os selv, løbet fra vores mavefornemmelse, løbet fra vores visdom, den der ved, hvornår vi er på vildspor, hvornår vi er på rette vej. Og vi kan lige nå ombord på toget, og så står vi der på toget og begynder at trække vejret igen og ser os omkring, og der sidder alle de søstre, der skal med på den her rejse sammen med os. Du ved ikke, du kan ikke se stationen, du kan ikke se endestationen for dig endnu, og det forstår jeg godt. Men om allerede 4 uger på Detox der Smuk vil alting være forandret, det lover jeg dig. Og skridt for skridt tager vi dig til det sted, hvor der er harmoni og balance. Det er til rådighed for dig, ellers vil du ikke savne det og længe så meget efter det, som du gør nu. Så læg mærke til, hvem betaler prisen lige nu? Hvad koster det dig at udsætte, at få det godt, at stå ved dig selv, at komme tilbage til din ro og din balance og din sundhed og din kerne og dit overskud igen? Og hvis du tænker, ja, den pris, den er jeg ikke villig til at betale på min krop og mine relationers vedkommende, for min krop og mine relationers vedkommende, så kan du stadig nå at komme med på Detox der Smuk, www.detoxdersmuk.dk. Holdet lukker lige om lidt, så når først vi har lukket, så kan vi ikke lukke folk ombord før næste hold, næste sæson, fordi det er fuldstændig umuligt administrativt at styre for os. Så det var bare min sidste lille udmelding til dig. Tusind tak. Hej. Jeg håber, vi ses.